Jeg skal med klamydia, det er jeg har. Hej. Har du også haft det? Ja, jeg har haft det. Vi har faktisk et testcenter der klar lige nu her. Klamydia, det er en myte. Skal vi ikke lige få hele flokken her med, så bliver testet? Nej. Smitten breder sig i Danmark. Unge får klamydia som aldrig før, og allerværst står det til i Aalborg. Men vil unge her i Jomfru Anegade gøre noget ved problemet? Aalborg, det topper simpelthen listen over flest smittede med klamydia. Ja, det er det. Hvad er det? Vi er bollemager. I topper simpelthen listen. Hvornår er I sidst blevet testet for klamydia? I er blevet tjekket for klamydia? Jeg har aldrig nogensinde blevet tjekket. Og det er fordi, det er i håb om, at pigen hun skriver til mig, at der er noget galt her. Hvornår er I sidst blevet testet? Noget slut september. En måned siden. Og negativ? Eller? Yes. Jamen, der har I været heldige. Altså, jeg er bare sådan, man skal bare være sikker uanset hvad. Så uanset om man har brugt kondom, så bliver man bare stadig testet. Jeg har aldrig haft klamydia. Jeg benytter altid sex beskyttet. Men hvornår er du sidst blevet testet? Jeg har aldrig blevet testet før. Så ved du ikke, om du har klamydia. Jamen, du er aldrig blevet testet, Liv. Er du ikke blevet testet? Nej. Jeg kan ikke mærke noget. Jeg kan ikke se noget. Så jeg regner ikke med, at jeg har det. Og det er jo ikke altid, man kan mærke det heller. Ja, så går I alle sammen rundt og smitter hinanden heroppe. Nej, klamydia, det er myte. Vi har en sød dyr, der hedder Thomas, som venter lige heroppe i testcenter. Du kan få en gratis test. Nej. Er I sikre? Ja. You guys want to be tested? I need to do a lot some things right now, so I don't know. Do you want to get a test? No. Hvis jeg ikke kan få jer overtalt til at tage nogle tests, så skal I i hvert fald have mange af dem her. Så må I bruge dem der. Men tak for interviewet. Husk du det ikke også? Thank you very much. Jeg har lige fået en gave med en masse kondomer i. Nå, så får du nogle flere kondomer. Hvorfor tror jeg, at I der er så mange i Aalborg, som er blevet smittet af klamydia? Jeg tror, det er gaven. I have had so much wine. Der er da sikkert nogen, som, altså sådan, hvor at man har skulle sige det, eller sådan nogle ting, hvor folk ikke har gjort det, fordi det har været tabu. Det er det med klamydia, det er jeg har. Det har du haft. Har det? Så tror jeg, hun kan hjælpe dig. Hej. Har du også haft det? Ja, jeg har haft det. Jeg har taget en del test, for helt ærligt. Jeg har haft rigtig mange klamydia rigtig mange gange. Så bare gå til lægen hver 14. dag, også selvom det kan godt være, man har været sammen med en for lang tid siden, men så får klamydia, der ikke sker noget, ikke? Det er testet? Ja. Men er du sikker på, at du ikke vil med op og teste? Jeg vil gerne teste med dig også. Ja. Ja. Det skulle i hånden. Fedt. Så gør vi det. Nu. Benga, du vil gerne med. Kom med. Op og blive testet for klamydia. Så er vi det ude af verden. Så er vi det ude af verden. Ja. Og tænker, så splitter vi t-shirts bagefter. Fantastisk at se jer. Det er stærkt, gutter. Det er urinrøret, klemmer sammen på glansen eller hovedet af penis, så jeres urinrør det åbner sig op. Så drejer jeg lige 3 sekunder og op igen. Det er det hele. Det kan I sagtens gøre. High five. Ja, nu har jeg lige våde hænder. Jeg skulle lige vaske hænderne. Nå, det kan jeg ikke gøre. Stærkt gået. En high five. Heller være for en sikker side end andet. Præcis. Tak for det. Ha' en god aften. I lige måde. Mange tak. Ja, tak for det. Der var gang i gaden. Men hvad synes du, vi skal gøre for at komme klamydia til livs?